engang en lille pige ved navn Lille Candice. Hun var faret vild i den store, farlige verden. På sin lange vej havde Lille Candice plukket en fin buket blomster. Hun havde nemlig gået hele dagen. På hendes vej stødte hun på et lille hus, der lå helt øde. Lille Candice åbner forsigtigt døren og træder ind i huset. Lille Candice går ind i køkkenet og ser 3 vaser stå på bordet. Hun sætter buketten ned i en lille vase, men den er alt for lille. Den midterste vase passer heller ikke, men det gør den store. Lille Candice føler sig tørstig efter en lang gåtur. Hun går hen til spisebordet, hvor der står 3 fyldte glas med saftevand. Lille Candice smager på et lille glas først, men saften er for stærk. Det mellemglas saftevand mangler smag, men det store glas saftevand har en helt rigtig smag. Lille Candice sidder og nyder sit glas saftevand, da hun pludselig får øje på noget interessant, der fanger hendes blik. Lille Candice opdager, at der ligger 3 påskeæg på bordet. Det lille påskeæg smagte så godt, at Lille Candice ikke kunne modstå sin trang til at spise alle påskeæggene. Mens Lille Candice sidder og spiser påskeæggene, kommer de 3 påskeharer hjem. Da de 3 påskeharer går ind ad døren til deres hjem, kigger de undrende rundt, fordi hoveddøren stod åben. Der var blevet stillet blomster på bordet, og deres saftevand er drukket. De 3 påskeharer fortsætter ind i stuen, hvor Lille Candice sidder. De 3 påskeharer kigger vredt på Lille Candice. Fortsættes.